I dag skal vi spille Bubbleboble. Nok det mest kendte arkadespil i hele Danmark, tror jeg. Det er meget populært og eftertragtet. Jeg så det her spil for første gang på min lokale grillbar i 87, da jeg var de der 7-8 år. Og umiddelbart efter fik jeg at vide, at min kammerat og hans fætter, han havde det til Commodore 64. Og det troede jeg nok lige, jeg skulle have fat i, så det her bare, jeg har spillet det rigtig, rigtig meget. Det er egentlig et rimelig simpelt spil. Det går ud på, at du er en af de drager her. Nu skal du puste bobler på fjenderne, og når de er inde i boblen, så kan du så hoppe op i dem og springe i boblen, så fjenderne dør og bliver til frugt. Der er også noget, man kan her på titelskærmen. Der kan man indtaste nogle koder, sådan at man starter med forskellige fordele. For eksempel er der en kode til, så du kan starte med alle power-ups'ene. Der er en kode, så du kan få diamantrummene, selvom du dør. Og så er der en kode, som du kan få Super Mode, som er en sværere udgave af Bubble Bobble. Og det er den, man skal komme igennem for at få den rigtige slutning. Og man får faktisk at vide i en af diamantrummene, hvordan at man kan aktivere Super Mode. Så vi kan prøve at se, om jeg kan nå hen til et diamantrum. Så vi kan prøve at se. Jeg skal nok lige skrive i beskrivelsen, hvordan man får de her, hvordan man aktiverer de her koder her. Og så skal I bare følge med her. Der er, i hver bane, der har jeg sådan lidt en taktik til, hvordan jeg synes, at det er nemmest at klare banen. Og så er der i bane 1, 5, 10, 15, 20, 25 osv. Helt op til bane 50, tror jeg. Alle de overskydende bobler, de kan få vandet til frugt. Der kom det kirsebær her. Men selvom jeg har spillet det spil her i 24-25 år, så lærer man hele tiden noget nyt. Daniel inden for forumet, han lærte mig, da vi var på besøg i Spilmuseet, at hvis det er sådan, at du kan få dine 100 cifre og dine 10 cifre her til at matche hinanden, så kan du faktisk også få boblerne til at forvandle sig til frugt. Vi kan prøve at se, om vi kan få til at virke her. Og det kunne vi ikke, for jeg fik en boble først. Men det er sjovt, efter man har spillet så mange år der, så lærer man stadigvæk noget nyt. Fik jeg lige ekstra liv allerede her ved 30.000. De første baner er sådan forholdsvis nemme, men når man kommer sådan halvvej, så bliver det super svært. Så jeg har et lille bolse her, eller en lille stykke slik. Det er sådan, at skuddene de bevæger sig en større afstand. Og i de baner her, hvor der er hul for neden, der kommer der bogstaver, så man kan stave ordet extend herovre i siden her, og det giver så ekstra liv. Lad os prøve at se, om vi kan få Daniels træk til at virke her. Så nu har jeg 990 her. Yep, det virker sgu. Og så plejer det ren vanen, der er sådan, at komme igennem banen, så skyder jeg ind i væggen sådan her. For så får man lidt ekstra point. Der er også en masse faktorer, der spiller ind, som afgør, hvad det er for nogle bogstaver, der kommer, og hvor mange forskellige, der kommer, og hvad for nogle power-ups, der kommer. Der er simpelthen nogle variabler, der holder styr på, hvor mange bobler, man har lavet, hvor mange gange, man har hoppet, hvor mange bobler, man har sprunget, alt muligt. Og det alt sammen, det er med til at bestemme, hvad for nogle power-ups, der dukker op. Så nu har jeg snart alle bogstaver. Jeg mangler et X og et N. Så det er bane 5 den her. Der kommer automatisk frugter, selvom tallene ikke står rigtigt op. Fik jeg ekstra liv igen ved 100.000. Jeg er faktisk ikke lige helt klar over, hvor tit man får ekstra liv. Jeg har fået det ved 30, og så får jeg, tror jeg måske det for hver 70.000. Eller også måske får jeg det kun den her en gang 100.000. Det ved jeg ikke. Det er den lille, det er sådan, spille langt. Jeg har også fået den gule, så man kan skyde hurtigt.
Det er, hvis man får fjenderne med en vandballon, eller hvis man rammer med en ildkugle, så bliver de forvandlet til diamanter, det giver mange point. Se her, plejer jeg at stå her, og så med det lange skud, så kan man skyde helt over på den anden side, så kan du fange dem alle sammen med det samme. Nu hop heroppe og vente på, at det kommer en power up. Kommer herop. En sko. Det er ikke så dårligt, så skal jeg hoppe hurtigt. Nogle gange er det egentlig lidt for hurtigt, synes jeg. Hvis man skal lave noget helt præcist, hvis man skal stå rigtigt. Her der plejer at stå i midten, så kan man nå at fange dem, mens man skyder til hver side her. Så der kom end op og exit. Så jeg kan faktisk få ekstra liv den bane her. Nu skal vi lige se, hvad for en power up jeg får. Okay, jeg fik bare den der. Så tager vi ekstra livet. Jeg tror, det længste jeg kom på et enkelt kredit, det er tilbage i 52, og det var da jeg satte highscoren på forum. Jeg fik vist 2,4 millioner. Highscoren på Twin Galaxies, den er lige omkring 6 millioner. Jeg kan ikke huske, om den er lige under eller lige over 6 millioner. Men det er virkelig godt klaret. Når man spiller singleplayer, så kan du ikke komme igennem spillet. Man skal være to for at gennemføre spillet. Så det han har gjort, ham der har sat rekorden, det er en svensker, hvis det er, så han ikke tager fejl. Når du kommer til bane 100, så bliver du sendt tilbage til en af de tidligere baner. Og det længste, man bliver sendt tilbage til bane 70. Så han er bare blevet ved med at spille, indtil han til sidst har været sidste død med alle sin liv. Så jeg plejer at stå herinde, som en kuster. Nej! Nu får vi i hvert fald ikke diamantrummet, desværre. Men det var sådan en, der er sådan en tavle bagerst på rummet med en masse forskellige tegn på. Og der kan man simpelthen afkode den der besked om, hvordan man får, eller hvordan man aktiverer supermode. Se, sådan en stok her, den gør, at det kommer sådan en stor bonus. Kæmpe vandmelon der. Den giver mange point, den giver måske 10.000 eller sådan noget. 20.000! Det er også godt, hvis man får den. Så den jeg laver her, den hedder Kiss of Death. Nå, ej, nu lavede den ikke. Jamen, det er sådan, hvor man hopper op, hvor man ikke engang ser, at der kommer en boble. Hvor dyrt det bare dør med det samme. Vi kalder det Kiss of Death. Det ser ud som om, at den bare lige får et kys, og så dør monster. Ej, det er da utroligt ringe af mig, det her. Jeg tror, jeg skal indføre en ny regel om, at jeg lige skal tage et par spil, inden jeg optager videoen. Sådan jeg ikke er totalt grøn, når der er sådan. Den her bane er heller ikke så svær. For man kan ikke komme ind til de her inde i midten her, så du skal egentlig bare stå heroppe og vente på, at der kommer vandballoner. Men til gengæld så er det også svært at komme ind og få de power-ups der derinde. Ja, jeg plejer at stå her, der står sådan rimelig meget i sikkerhed. Så er der så et kors herovre. Jeg tror, det er sådan, at man kan skyde med ild. Kan man også. Ja, der plejer jeg også at tage dem her nede fra. Man skal dog være hurtigt, fordi de kommer hurtigt ud af boblerne, inden de dyr her. Der er også sådan. Hvis det er så, man tager for lang tid i banen, så
så når der går et vis antal sekunder, så begynder musikken at spille hurtigt. Og så hvis der er sådan, at du stadigvæk ikke kan nå at gennemføre banen, så kommer der sådan en skelethaj, der følger efter en. Og til sidst slår ind ihjel. Og den kan du ikke gøre noget ved. Det eneste du kan gøre, det er at skynde dig at gennemføre banen, sådan at sådan den forsvinder. Paraplyen har lidt til at springe baner over med, så det kan vi selvfølgelig lige prøve her, nu når Evel ikke kommer til til diamantrummet. Kiss of Death, som jeg snakkede om. Jeg så, om du slet ikke lavede boblen, den døde bare med det samme. Det er også irriterende en bane her. Det går stærkt ind og siger den, hurry up, nu kommer den der skelethaj der snart. Ej, ramte den ikke. Sådan der, det var heldigt. Der er ved at blive presset. Der er også nogle gange, altså der kan man blive fanget nogle steder, hvor du bare umuligt kan komme ud igen. Du kan se, før der prøvede jeg at komme op igen ved at skyde bobler. Men det er bare ikke alle steder, den går. Så bliver den bare fanget, og så kan du kun kugelure dig ind indtil den der skelethaj, der den kommer og slår ind i alle, så man kommer ud igen. Så jeg plejer at hoppe op her, for ellers der som du er nede under dyrene, så vil de ikke komme ud derfra. Nu kan jeg få dem til at komme ned her. Nu fik jeg ekstra liv igen. Det må have været 400.000. Så er jeg ikke helt med på, hvornår det er, man får ekstra liv. I hvert fald 30.000, 100.000 og 400.000. Jeg lå ikke lige mærke til, om jeg har fået det før. Jeg tror ikke, jeg fik det i andre gange. Kommer der en power op herovre i højre side. Prøv at se, om vi kan ramme de her dyr med de her lyn her. Sådan. Så det er lidt svært. Jeg prøver altid at komme ind i midten her. Der kommer altid et eller andet power-up, så spillet bliver stoppet, eller hvad skal man sige. Sådan her for eksempel. Et vandkors, som jeg kalder det, så alle dyrene de drukner og bliver forvandlet til diamanter. Så der kan man ikke rigtig bekymre sig om at slå dem ihjel. Og den her, der plejer også at komme, sådan en flaske. Plejer at komme her med sådan noget, sådan, også at dyrene forsvinder, og så skal man indsamle sådan nogle ikoner. Okay, det gjorde det så ikke den her gang. Men igen, det afhænger af, hvor mange bobler jeg har skudt, hvor mange gange jeg er død, hvor mange dyr jeg har dræbt, hvor mange frugt jeg har fået og alt muligt. Så man kan ikke altid regne med, at det er det samme, der kommer der. Den her, den plejer også at være lidt svær den gange. Ej. Jeg ser, det kom den flaske, jeg snakkede om. Når du tager den, der kommer sådan nogle ikoner her, man skal indsamle. Hvis du kan nå at indsamle dem alle sammen, inden tiden den udløber, så får du en bonus på 100.000. Det kunne jeg slet ikke nå. Der var alt for mange. Så
den her den er også lidt tricky. Der plejer jeg at stå her, for så kommer der en af de her propelfyre her, de kommer ned herovre i venstre side. Så vi tager den her hej her. Sådan. Jeg skal nok få den der skelethaj der at se, tror jeg. Der er nogle baner, hvor der er sådan, man kommer lidt i tidspres, så... Og den her, den bliver lidt svær, når jeg ikke har det der hurtigt skud, så lad os bare gøre det så godt, vi kan her. Kom med hurtigt skud her. Kom med 10. Nu mangler kun en X. Nu sagde jeg godt nok, at de baner, hvor der er sådan noget hul i bunden, det er jo det eneste, der kommer bogstaver, men der er jo ikke nogen huller i bunden her. Men det er deroppe for oven. Så det er derfor, der kom en bogstaver. Sådan. Den der ild, den kan heller ikke skade en, den kan kun skade dyrene. Men man bliver dog stoppet midt i ilden, fordi at han får det varmt, han brænder fødderne. Jeg skal også lige se, hvilken power-up der kommer. Det er jo lidt forskelligt. Jeg håber lidt, det kommer noget, så alle dyrene forsvinder. Det gjorde der ikke. Hvad gør vi så? Hvad gør vi sådan her? Så mangler vi kun ham den sidste der. Så han bliver så hissig, fordi han er den sidste der tilbage, så... Han bliver helt rød og begynder at løbe hurtigt. Den skal vi nok få ramt på. Sådan. Den er også lidt svær, fordi der skal du bevæge dig rundt på boblerne for at ramme de her dyr. Åh, nu kommer den hej der. Okay. Men den går kun en retning ad gangen, så måske kan vi nå den. Åh, den er meget her. Åh, du er heldig det der. Jeg kan bare se, hvis man er lige så god som jeg er, så kan man bare, så er det ikke noget problem. Den her bane, der kommer alle de der ned, så jeg plejer at stå her. Sådan. Det er lige nok den sidste også. Sådan. Så der er masser af hjælpemidler i hver bane til at hjælpe en med at bruge den også hver den her. Alle sammen starter ind i midten her, så man skal egentlig dumpe den ned i midten og skynde sig at skyde alle sammen og være lidt heldig. Og det er kun 2 ud af 10 gange, at det lykkes for mig. Og der kommer også en, den hjælper også. Se her, det er lidt svært at komme ud igen. Nej! Og der kommer det ekstra, så tager vi den. Sådan. Ekstra liv. Den her, der plejer at stå her, for så skal man bare hoppe op af en, lige snart de kommer ned.
Og så håber på, at der kommer en power op her, man kan bruge til noget. Ej! Hvor sikker han er. Sådan. Det er helt utroligt, så ringe jeg er. Jeg tror, efter nytår, så tror jeg helt klart, at jeg skal lige have nogle dage, hvor jeg spiller spillet op til, sådan jeg ikke bare fuldstændig blank, når det er sådan, når man skal til at i gang igen. Selvfølgelig i Boob Bobble. Det er ikke det sværeste spil, men alligevel går der mange dumme fejl. Og se her, det er ikke rigtigt til at komme op. Der skal man faktisk vente på de der dyr, der de hopper op. Det er jo så nu kommer herop. Hop nu op med her. Ja, så hopper de selvfølgelig op lige snart i dør, sådan en møg. Ja, lige snart med dør, så den der hurry up, den forsvinder igen, så den der hider, den lige kan slappe af. Men det er taktikken, det er at få dem til at hoppe op, så man kan komme op bagefter igen. Fordi de kan ikke komme ud af den her ramme her nu. Så man skal lige have dem til at hoppe op først. Det er ikke altid helt let. Nogle gange så vil de ikke gøre det, nogle gange så gør de det lige med det samme. Den her er også lidt svær, fordi de her... Og dem her de er rigtig træls, hvis det er sådan, de først når at blive røde. Nu tager vi dem, når de kommer ned igen. Fik jeg det hurtige skud her igen. Det hjælper selvfølgelig lidt på det. Den her kan også være irriterende en gang imellem. Hvad sagde den? Sådan der. Så vi skubber dem her hen til kanten, sådan at de her, det ild, der ryger ned til dem, den der nede. Sådan. Skulle den gerne dø, den der. Så er vi kun den her tilbage. Nu skal vi til at gå stærk. Shit, man, hvordan kom vi ned til det? Jeg tror, vi skal dø den her for. Sådan, man. Heldigt. Og den her, der kommer sådan nogle bobler med ild i. Så der skal man egentlig bare vente på, at der kommer sådan en. Så man kan få den til at falde ned. Så der kommer en der. Så skal man selvfølgelig bare blive ved med at hoppe her, sådan at de dør, de der. Sådan. Der er jeg også skyde resten på. Sådan. Det er tit det, der er problemet. Man skal finde ud af, hvad taktikken er i en given bane. Men også det her, det er også godt at lære det trick her, hvordan man hopper om på boblen her. For man bruger det så meget i det spil. Og nu er lige kommet de her mærkelig fedt det her. For det første så løber de stærk, og så skyder de med ild. Der kommer også sådan nogle, det ligner sådan nogle gamle mænd, der kaster med sådan en flaske eller en stok eller sådan noget. De er også rigtig træls. Vi kommer godt nok hurtigt ud af boblerne igen, den her. Hvad? Nej! Nu ved jeg, hvad det er med, hvor jeg ikke rigtig har nogen taktikker med til banerne, fordi det er først, efter jeg blev ældre her, at jeg begyndte at komme her til på et kredit.
Jeg synes, jeg kan huske noget her, at man bare skal vente lidt. Og sats på, at der kommer en power up bord. Ej, jeg bliver brændt af. Bane 42. Der er så nu ikke på nogen power op til den bane, som er rigtig svær. Så har man kun sats på, at man bliver hjulpet med en af den power ups, der kommer, at den fjerner alle dyrene. Lige knap 1 million. Det er ikke helt dårligt. Men til de få derude, som ser min videoer, kan I have et godt nytår.